Ja, velkommen til den her lille introduktion til Kodak ZI-8 kameraet. Jeg vil gennemgå alle de funktioner, der er i kameraet. Det er ikke særlig meget. Og hvis du hører godt efter, så kan du faktisk optage ret meget fed video med det her kamera. Man tænder kameraet heroppe i højre hjørne ved at holde knappen inde. Så kommer der sådan en lille bar her, hvor der er noget, der lyser. Nu forsvandt den. Det vil den også gøre for jer hurtigt. Men man kan trykke på det symbol, der ligner et videokamera, hernede til højre for den røde knap, og så kan man se den igen. Der er nogle forskellige kvaliteter, den kan optage i. 1080p, det er Fuld HD, 720p med 60 billeder i sekundet, 720p, og så WVGA, som er sådan en, der ikke fylder så meget og er lidt lavere kvalitet, og så stillbilledet længst ude til højre. Normalt skal I altid optage i 720p, medmindre det er noget, der skal spilles slow motion, så vælger man 60 frames i sekundet på 720p. Den der 1080p indstilling, det er mest for, at det selv er rigtig godt. Kameraet har svært ved at følge med i så høj opløsning. Så hold jer til 720p. Så man bruger det her joystick med den røde knap til at navigere med, indtil der står 720p. Der. Og så lader man den bare stå et øjeblik, og så er kameraet klar, og der står 720p nede i hjørnet her. Op på toppen sidder den allervigtigste knap, som de fleste laver fejl med. Det er den, man stiller skarpt på. Der er en blomst ude i den her side. Den kan sikkert ikke ses, men der er i hvert fald en blomst. Og når den står der, så stiller den skarpt på cirka 20-25 cm afstand. Og meget uskarpt, hvis man er længere væk. Den anden indstilling, det er et bjerg, og når den står på bjerg, så stiller den skarpt på 1,10 meter til uendelig. Og det er den eneste måde, man kan stille skarpt på, så man kan ikke filme ting, der for eksempel er 60 cm væk. Det vil blive lidt sløret. Normalt skal den derfor stå på bjerg, medmindre I laver meget tæt på nærbilleder, makrobilleder. Hvis man kommer til at stille den på blomst, eller når den står på blomst, så kan man se en lille blomst her i billedet. Og så skal man altså være opmærksom. For det er ikke altid, man opdager det, før man kommer hjem, at folk er helt vildt uskarpe. Vi stiller den over på bjerg. Der er et joystick her, man bruger til at navigere med rundt på kameraet. Og så er der 4 knapper her. Det første er et tandhjul med en lille fastnøgle. Det er indstillingerne i kameraet. Det næste er en skraldespand, det bruger man, når man ser filmen og vil slette nogen. Den tredje knap, det er videokameraet, så har man den på optag-mode, og man kan lige se, hvad kvalitet, hvis man trykker på det. Og det fjerde, det er en play-knap, der viser, hvad for nogle klip der er. Lige nu er der ikke nogen klip, så der står bare 0 af 0. Vi starter med den simple, det er bare at filme. Vi trykker på kameraet. Så er den klar. Man kan se i søgeren, hvad den vil filme, og så trykker man på den røde knap, og svups, så filmer vi lidt. Svups, og trykker på den røde knap igen. Mens man filmer, er der en rød markering oppe i hjørnet, så man kan se den køre. Så trykker vi på play-knappen, og nu står der lige pludselig 1 af 1. Og hvis vi trykker på den røde, så spiller den klippet her. Og man kan se klippet. Hvis vi gerne vil slette det, trykker vi på skraldespand, og så skal man så navigere med den røde mellem alligevel ikke skraldespand eller skraldespand og trykke på den. Vi trykker på skraldespand, og svups, så er der ikke nogen klip på kameraet igen. Vi skal prøve at kigge på indstillingerne, for de er lidt vigtige at have styr på. Den består af en masse ikoner. Den første hedder noget med 28. Og det er kun en indstilling af dato og klokkeslæt. Det kan I lade være at gå så meget op i. Den næste, der har sådan et ikon ligesom en skærm, den hedder PAL, og det er den europæiske tv-standard. Man kan også sætte den på NTSC. Lad den bare stå på PAL, det plejer altid at virke. Den tredje har sådan et lys mørke solikon. Og den har kun at gøre med, hvor kraftigt lyset er på skærmen, mens I optager. Det ændrer ikke en pind på, hvordan filmen bliver. Så lad den bare stå på fuld sol, så kan I bedre se noget på optagelsen. Den fjerde, den har en lille højttaler med noget
lyd, der kommer ud af, og det eneste, hvis man vil ændre, så trykker man på den, så kan man enten vælge højtaler uden lyd eller med lyd. Og det eneste, det betyder, det er, at der kommer sådan en irriterende dut-lyd, hver gang man starter. Nogle gange kan det være rart, men jeg vælger normalt at slå den fra. Den femte, det er en af de allervigtigste, det er lydniveauet. Kameraet har kun en lille bitte indbygget mikrofon, og den sidder heromme. Ikke den mest fantastiske mikrofon, men hvis man vil bruge den, så er det rigtig vigtigt, at man går ind her og får skruet op for lyden under optagelsen. Der sidder simpelthen sådan en plus- og en minus-skala, og man kan se på den her udslagsgiver, hvor voldsom lyden er. Lyden må gerne komme op lige at ramme de gule, men den må altså ikke komme op på den røde. Det kan jeg altså ikke få den til. Man tester for folk til at tale sådan rimelig tydeligt, der hvor de står, og så flytter man på den røde joystick indtil lyden sådan er lige op ved den gule, når man taler. Og så skal man faktisk trykke på tandhjulet igen for at hoppe tilbage. Men man kan stadig følge med her under indstillinger i, hvor høj lyden er. Den næste har, nogle gange står der EIS på den, og nogle gange er der et ikon med et kamera og 2 ski ved siden af, eller rystelser, eller hvad det er. Det er elektronisk billedstabilisering. Når man går ind i den, så kan man vælge mellem kryds, det betyder, at den er slået fra, eller rettetegn, det betyder, at den er slået til. Og den er faktisk rigtig vigtig at bruge. Hvis man optager folk, hvor man gerne vil have dem til at være stille i billedet, et interviewbillede for eksempel, så er det smart at slå den til, hvis det er håndholdt, fordi så prøver kameraet at fastholde personens billede. Men det er lige så vigtigt at slå den fra, når man optager bevægelse, og vi vil jo rigtig gerne have noget bevægelse på filmen. Så når I optager panoreringer eller rundt og følge folk rundt i verden, så skal den slås fra, for ellers kommer det hele til at bevæge sig i hak, fordi kameraet prøver at fastholde billedet. Så er der en, der hedder ansigtsgenkendelse. Det er den første i den næste række af ikoner. Et lille, sådan nogle firkantede klammer med et menneske inde i. Og der kan man sige, skal kameraet prøve at finde ud af, hvad der er ansigter eller ej. Og det eneste kameraet bruger det til, det er at stille lysmængden. Så hvis man slår den til, så prøver den at stille lyset efter det ansigt, der er i billedet, uanset om baggrunden er mørk eller lys. Der kan være situationer, hvor man ikke filmer mennesker, hvor man gerne vil have, at den ikke gør det. Og så slår man den fra. Men lad den normalt være slået til. I kan jo ikke se lyset, mens I filmer, så I kan godt vurdere det. Men normalt så er det jo typisk ansigtet, I vil have til at være rigtigt eksponeret. Så er der en, der hedder SD. Det er en knap, man kan bruge til, og der står format i øvrigt på skærmen, når man markerer den. Den kan kun bruges til at slette alle film på kameraet, men det kan være meget smart, hvis man har mange optagelser og ikke har fået slettet dem på computeren. Så går man ind i SD, så siger den kryds, der betyder, at jeg vil ikke alligevel, eller format SD. Og det betyder formatere eller slet alt på kortet. Så vi siger format SD, og så skal man sige rettetegn for at acceptere det. Og så står den lige at køre her. Og når den er færdig med det, så er der ikke flere billeder på kameraet. Hvis vi hopper ind i menuen igen, så er der et sidste ikon med et infotegn, og det skal man faktisk ikke bruge til noget. Der står versionen af styresystemet, og det er vi ikke så interesseret i. Så vi hopper ud igen ved enten at trykke på videokameraet, så vi kommer til optagetilstand, eller play-knappen helt ude i siden, så vi kan se de film, vi har, eller i det her tilfælde ikke har på kameraet. Det er stort set alle funktioner i det her kamera. Husk at lade være at holde oven på mikrofonknappen, og sørg for at lade være at ryste for meget. Der er en til funktion, som jeg ikke har gennemgået. Det er zoom-funktionen. I kan se, hvis man er i optagetilstand, og så trykker på pil op, så forsøger den faktisk på at zoome. Men det er ikke optisk zoom. Den zoomer ikke ind på billedet. Det eneste den gør, det er at skære nogle pixels væk. Så det skal I lade være med at gøre, fordi kvaliteten bliver rigtig dårlig, og man får alligevel ikke noget telelinsebillede ud af det. Så lad den altid stå på vidvinkel, når I optager. Det var vist det. Nede i hjørnet er der et batteriikon.
De løber relativt hurtigt tør for batteri, så hold øje med det og sørg for, at det er godt ladet op, inden I tager afsted. Man kan lade kameraet op på to måder. Den ene måde, det er at trykke hernede i bunden, hvor der er en pil. Så hopper der sådan en lille USB-fætter ud her. Hvis I sætter den til computeren, så vil næsten alle USB-stik på computeren give strøm til kameraet. Og når de gør det, så lyser den her tænd-knap. Det tager lidt længere tid at oplade på den måde, end at bruge den oplader, der hører med. Der er et stik her på siden, hvor man kan sætte opladeren til, der hører med til kameraet. Og så kan man oplade lidt hurtigere, eller ude i felten, hvor man ikke har en computer. Men så skal man jo have en stikkontakt. Sidste feature er, at der findes et mini-jack-stik her på siden. Det kan man bruge til at sætte en ekstern mikrofon til. Det er vigtigt, inden I vælger mikrofonen, eller inden I står ude i marken, at I har tjekket, at lydniveauet eller output-niveauet på den mikrofon passer. Og det letteste er ligesom at sætte mikrofonen til, og så prøve at se, om det virker fornuftigt at prøve at optage noget. Der er desværre ikke stik til hovedtelefonen, så det er svært at overvåge, når man filmer. Hvis I er i tvivl, om der kommer vindstøj osv., så tag optag en lille smule ude, hvor I interviewer folk, og så gå ind i læ et sted og tryk, og lige høre efter på kameraet, om I kan høre det folk siger, eller de lyde I gerne vil have tydeligt, eller om der er vindstøj. Hvis der er det, så må I gå ind i læ, eller finde en mikrofon, der har en vindhætte. Ellers kan lyden simpelthen ikke bruges på kameraet. Men man kan lave rigtig meget fedt med de her kameraer, og det håber jeg især, at det lykkes for dig, når nu du har fået styr på alle funktionerne. Hej hej.